Hvorfor skal man bruge bolde og spændeskiver, når man skal lave en juledekoration? We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. Good tidings. Yeps. Så er det blevet tid til at lave årets julefilm, ja. Og årets julefilm bliver sådan lidt blandet, fordi at nu har lige afsluttet noget, som står herhen bagved. Og lige nu, mens jeg filmer her, så er det den 23. december, og klokken den er 20 minutter i 1, ja. Og jeg har lige fået sat fod på årets juletræ, ja. Og nu hvis der er nogen, der kunne finde på at spørge om, hvorfor sætter juletræet ind i jeres stue så sent? Det er så fordi, at herhjemme hos os, der har vi juletræet til at stå inde i stuen. Her fra den 23. og så helt ind til efter nytårsaften. Fordi at, så kan vi ligesom bruge den på to runder med at pynte den til juleaften, og så pynte den til nytårsaften. Ja. Og nu skal jeg så lige have det der skrammel, lad os smide ind i stuen. Hvis ellers de er klar indenfor. Og hvad fortsættelsen på filmen bliver, det ved jeg ikke helt nu. Men det finder jeg lige om 2 sekunder. 1, 2. Jep, så blev det lige den 24. december, og nu er jeg så lige kort i arbejdstøjet herude i værkstedet, fordi at jeg skal forberede mig jo, hvis jeg kan det, til det jeg måske skal lave i morgen. Ja, fordi jeg havde jo en opgave, som jeg skulle have lavet ind til vores baggang, og siden at jeg lige filmede lige før i går, så har jeg så også fået en anden opgave, fordi jeg har fået en bestilling på en ting, som jeg skal lave. Om jeg når for det lavet her mellem jul og nytår, eller et eller andet, det ved jeg ikke helt, men det ser jeg lige. Og det kunne måske være, at der er nogen af jer, der synes, at det var spændende. Men nu går det så ud på, at nu her om lidt, skal jeg prøve at rode i noget af mit lort herovre bagved. Og så se, hvad jeg har til at lægge af aflagt sjovt limetræ, for at kunne lave den der skoreol der. Og så bagefter, når jeg så har fundet ud af, at jeg har noget, jeg kan bruge, og måske har fået det fundet frem, så kunne det måske være, at man lige skulle lave lidt julehygge her i værkstedet, nu når det så lige er den 24. december, ikke? Fordi at nu ligger der stadigvæk noget herinde på gulvet fra i går, der hvor jeg satte fod på juletræet, fordi at der ligger stadigvæk noget grænne hernede på gulvet, ja, som jeg klippede af det der juletræ der. Og det kunne jo være, at jeg kunne få noget sjovt ud af det jo. Så fandt jeg lidt stumper, og min bordplade, som står der, var faktisk en hel del større, end jeg lige kunne huske. Så måske, nu hvis jeg kleiner den her på den rigtige måde, så kan jeg godt få lidt sjovt ud af det her. Nu skal jeg så bare lige have fundet ud af, om jeg kan bruge det her sådan helt næsten i det her mål nu af det, fordi at, så bliver det ikke så tosset, tror jeg. Fordi at det, som det her det måske kunne gå ud på, det er, at jeg kunne tage den her fætter her, og så korte den op, så meget som det kan lade sig gøre med at save den ren, så det bliver til en plade, og så korte den op på den her led bagefter, så jeg kunne få nogle hylder. Og nu hvis jeg korter den her op, så jeg får den her runde kant, som er her, få den væk, og så får savet væk herovre, så de her huller her forsvinder, så kan jeg tage de her sidestykker, som det så måske bliver, og skære lidt af i den her side, og skære lidt af i den her side, så det kommer til at passe i målet med den her over. Fordi så har jeg stadigvæk de her, noget af de her sjove fødder, som er her. Og nu skal jeg så lige have fundet ud af, om at jeg kan have den sådan nogen af de her bredde mål inde i baggangen. Det har jeg ikke tjekket endnu. Fordi at nu hvis jeg så laver nogle hylder herinde imellem, her, som er sådan cirka 30 cm brede, så kan jeg få 4 stykker ud af den der fætter der. Så så er det sådan, måske, ja nu skinner solen ind i fjeset på mig, så er det måske sådan rimelig tæt på, at jeg har alt det materiale, jeg skal bruge lige der. Nu skal jeg så lige blive enig med mig selv om, at jeg skal lave det så fancy, jeg skal have en bagbeklædning i, og også lige igen, om jeg har noget til at lave en bagbeklædning af. Det kan måske godt være,
det kan måske gøre noget andet til at lave en bagbeklædning her, fordi nu har jeg så stadigvæk noget af det her sjove krydsfinér til at stå herovre. Nu er det så lige, hvor pæne de er dem der. Og så er det så det, jeg skal udvælge mig bagefter, om at jeg skal være så fancy og male det der skidt der. Eller om jeg bare sådan skal lave det sådan nogenlunde pænt i sådan noget rå træ, det der, fordi at jeg har sådan på fornemmelsen, at det der, det bliver bare sådan noget midlertid i noget. Ja. Og så skal jeg så også lige blive enig med mig selv om, at jeg skal lege med divler, eller jeg bare skal skue det sammen. Ja. Mhm. Ja, solen skinner stadigvæk ind i nakken på mig, men det er det så ikke nok at vide, og nu når at solen så endelig er kommet, så skal vi også være glade for, at den er der. Og nu står jeg så og roder med grænne her, fordi at nu er vi alligevel gået klar til at lave årets juledekoration. Og så er det måske nogen, der synes, at det er mærkeligt, hvis ellers kunne se, at jeg har nogle bolde og nogle spændeskiver til at lægge på bordet her nede. Hvorfor skal man bruge bolde og spændeskiver, når man skal lave en juledekoration? Så blev jeg færdig med årets juledekoration, og nu skal vi så lige huske at hænge saksen op herover på væggen herover bagved, så den ikke forsvinder. Og nu skal jeg så lige se, om at jeg kan være så heldig, at jeg kan gemme mig sådan lidt i skygge herhenne ved bordet her, sådan at I kan se, hvad der er, jeg lige har lavet herhenne. Den der sol, den er godt nok noget hisse her udenfor, så jeg er lige lidt spændt på at se, hvordan at min billige vinkel kan blive herover, så man kan se det her skrammel her. Nu er det ikke så en helt vildt prangende juledekoration, jeg har lavet, men jeg synes alligevel, den er lidt sjov. Og for dem, som har set min film i flere år, har set noget lignende, men i år så har jeg så lige prøvet at lave lidt om på det. Det var så derfor, jeg stod med de der 4-6 mm bolde og spændeskiver lige før, fordi at nu plejer jeg at lave sådan en juledekoration her i værkstedet en gang imellem. Og den her gang så har jeg så igen gjort, som jeg gør med nogle af mine andre projekter. Men tager lige, hvad man har, så laver man et eller andet sjovt, ja. Så derfor, igen i år, så har jeg lavet en juledekoration, hvor basisudgangspunktet er en gammel karburator fra en bil af, ja, og så et lys heroppe på toppen. Og det var så det her, jeg skulle bruge de her bolde til, for lige at holde det her græn fast heroppe, hvor de der stænger plejer at sidde, hvor luftfilter skal sidde herom på. Det har jeg så aldrig nogensinde gjort før, og nu skulle der måske have været lidt mere farve på det her, stedet for det er bare noget græn, men altså nu er det også sådan lidt hurtigt, fordi at jeg skal se at være færdig med det her sjov her i værkstedet, så jeg kan få redigeret den her film, sådan at jeg kan komme videre i dagens tekst, fordi at nu er det jo juleaften, og vores juleaften i år bliver sådan lidt en blanding, fordi at, nu skal jeg se om jeg kan komme helt herned bagved herned, ja, lige helt herned bagved, ja. Fordi vores juleaften i år bliver sådan lidt en blanding, fordi at det starter med, at om cirka halvanden time, så kører vi om til min far om i den anden side af byen, hvor vi så skal have eftermiddagskaffe, og så skal vi så spise julemiddag, og så når det så er overstået, så kører vi hjem og laver hul om hejse rundt omkring juletræet og roder med gaver, og så er det sådan set lige før, at den juleaften, den er gået jo, ja. Og nu vil jeg sige, at år 2020 har været sådan lidt et mærkeligt år for os alle sammen. Og man kan sige, for mit vedkommende har det også været sådan lidt et spændende år. Og det er jo ikke over endnu, eftersom jeg har valgt at få nyt arbejde og alt muligt andet. Og nu skal jeg så faktisk også på arbejde i 3 dage her mellem jul og nytår. Fordi at nu har jeg de sidste dage, der har jeg arbejdet om aftenen. Og nu har jeg de 3 arbejdsdage mellem jul og nytår, skal jeg så også arbejde om aftenen. Men når det så er overstået, så her efter nytår, så skal jeg så til at starte med at arbejde om natten. Ja. Men som jeg sagde lige før, så har jeg nogle små ting, jeg skal have lavet her mellem jul og nytår. Nu må jeg så se, hvor meget det bliver, jeg får tid til, om jeg får lavet både den der skoreol der, og så også får lavet det der andet bestillingsprojekt, som jeg er gang i. Og måske også nogle andre spændende ting. Ja. Og så skal jeg så også stadigvæk gå og udtænke en plan om måske, hvordan at år 2021 den kommer til at se ud for mit vedkommende med at lave film her på YouTube og lave ting her i værkstedet, eftersom det bliver vendt rundt på en masse ting og sager. Men nu vil jeg simpelthen ønske jer alle sammen en rigtig god jul, og tak til alle jer, som ser min film, og også som skriver nogle kommentarer en gang imellem.
Det er super dejligt og spændende og sjovt og alt muligt andet. Og det, som jeg er allermest, man kan sige, glad for ved at lave film her på YouTube, det er, når der er nogen, der skriver nogle kommentarer til mig og fortæller mig, at de har fået noget ud af at se min film med de der sjove ting og sager, som jeg går og roder med. At de har fået et eller andet tip til en ting, som de måske skal rode med, som så har gjort, at de kunne gøre det meget nemmere, efter de har set nogle af mine film. Så igen, rigtig god jul til alle sammen, og jeg håber, I får en mega fed juleaften. Og det var det. We wish you